Mit navn er Frank Lorentzen, og jeg er direktør i Dansk AM Hub. Dansk AM Hub er en organisation, som har til formål at få danske producenter til at anvende 3D-print og additive manufacturing. Karmo havde selv besluttet, at de gerne ville kigge på 3D-print som et område og prøve at se, om ikke det kunne være noget, de kunne finde strategiske muligheder i. Jeg hedder Claus Ishøj, jeg er administrerende direktør i Karmo. Vi producerer emner, der indgår i medicinsk udstyr og også i avancerede teknologiske anvendelser. Deltagelse i Additive System har gjort, at vi fik en mulighed for at tænke helt ud af boksen, stoppe lidt op, se additive manufacturing-teknologien som en enabler, og så tænke vores egen forretning på nye måder. Vi bruger det til at arbejde med vores kunder helt fra starten af, så vi hiver dem ind allertidligst i deres forløb. Det må gerne være, når de er i gang med at finde ud af, hvilket produkt de skal have, for vi kan hjælpe dem med at modne deres produkt, så de laver det rigtigt fra starten af. En forretningsmæssig fordel for os i det her forløb, det har været, at vi har kunnet tilbyde nogle helt andre services til vores kunder og indgå i nogle helt andre samarbejder med vores kunder. Et forløb ved Dansk AM Hub indeholder typisk 3 ting. Det første er en behovsafklaring ude ved producenten, finde ud af, hvor det giver mening at etablere den her teknologi. 2. At regne på fordelene, og 3. At få strategien ind under huden på virksomheden. Jamen, når vi taler om 3D-print og nye kunder, så er det jo super ideelt at kunne tilbyde en lidt lavere opstartspris, end det normalt vil være. Når vi snakker konventionel sprøjtestøbning, så er det enormt dyrt at købe de her sprøjtestøbværktøjer ind. Så derfor så kan vi bruge 3D-print til at trække kunder med ind. Det kan være opstartsfirmaer, som måske ikke har den store kapital at starte med. Efter AM Hub, der har Karmo brugt 3D-print hver dag. Det, der har overrasket os mest i det her forløb, er egentlig, hvor meget additive manufacturing kunne tilbyde til vores nuværende forretning. Nogle af de konkurrencemæssige fordele, der ligger i 3D-print, det kan fx være forskellen på, hvor lang tid det tager at 3D-printe en form, og så hjemtage en form ude i industrien. Der kan være alt fra 6 uger til flere måneder, hvor at når jeg sætter et print over til en form, så går der 1 dag, og så har jeg en form ude. Jamen, vi tror på, at inden for en kort årrække, så vil materialerne i 3D-printindustrien være så gode, at de kan komme tæt på sprøjtestøbematerialer. Og derfor så tror vi enormt meget på 3D-print, og vi satser stort på 3D-print.